Det var om en løverdag, det regnede under ø. Det var Tyge Hermansen, skulle hente sin festemøn. Ej, det gider sgu ikke. Hey Nilov Bendiksen, kan du ikke hente min tøs? Din hest er hurtig. Jo, det kunne jeg jo godt, men jeg kan sgu ikke love, at jeg ikke lige døber snitslen i fromagen. Jeg undrer mig, hvor min herre dog bliver af. Han turde sgu ikke komme. Han er sgu en lille tøs. Det lød fest af aften og fast mod sengemål, fulgte de den unge brud ud i det brudhus. Løfte de den unge brud ud i den brudeseng. Hun sad der vel ud i timer 3, ikke kom brudgommen end. Wallah, jeg sværger, hvad skal I gøre, hvis den der mandetøs, den ikke kommer? Frem kom Nilov Bendiksen. Prøv at høre her. Hvis jeg må ligge og låne min kødpølse herinde hele natten, så kan vi da godt lave en aftale eller to, om at vi kan gifte os. Prøv at høre, Tyge Hermansen. Der er din lille rejepik, hører ikke hertil længere. Hallo din lyder, hvor mange mænd kan der have på én gang? Jeg troede vi skulle giftes. Prøv at høre her, Tyge. Hvis du virkelig elskede mig, så havde du trodset bølgen for mig og min odderpunkt. Så bliver det også bare munk, så skal jeg ikke se på de grimme fjes mere. Prøv at høre. Hvis du nogensinde skulle nå dig sammen og komme over floden hertil, så har jeg 2 oste til dig.